den nye yoga challenge. I dag skal vi lave, som sagt, en yoga challenge. Fordi I tog så godt imod den anden. Lige nu tror jeg, den har 1300 visninger. Noget i den stil, ja. Og vi har en gæst med i dag. Der det er... Hvad hedder du? Luca. Gammel er du? 7. Ja. Godt. Iskold. Ja, iskold. Iskold. Og vi skal lave The Yoga Challenge med Luca. Sig hvor vi er, Luca. Han er god til det. Prøv at sige noget. Sig tak for de subscribers, vi har fået. Hvorfor? Tak for de subscribers, vi har fået. Ja, det er han sagt. Men lad os komme i gang. Men ja. Første yoga challenge. Halløj. Den første er den her. Yes. Ja. Yeah. Jeg ligger ned, jeg ligger ned, og du ligger øverst, du ligger midten. Ja. Jeg ved ikke, om vi er klar. Hvor er jeg heller ikke. Åh, kom! Okay. Er du klar? Nej. Det er sgu helt løjt. Han er vej. Shit, Ali! Rømme! Jeg fucking dør allerede nu! Okay. Er du klar? Ja! Luk, kom op! Men jeg gør sådan her, Rømme. Er du sindssyg? Åh, Luca, du var også blevet lidt meget. Det er klart, at Rømme får meget godt med at holde os alle sammen. Det må jeg sige. Lad os bare komme videre til den næste yoga. Ja. Skal vi lave den næste, som I kan se her? Grunden til dig. Den er rigtig god. Rigtig svær. Den er sådan set bare... svær. Pisse fed. Laver vi den? Nu laver vi den her. Ja. Yeah. Hvem laver den? Vi gør det, fordi jeg er for høj. Så vi kan se det billede til. Hent til jer. Vi slår ikke benet af den her. Kom. Gå tættere på vedkommende. Er det hele? Kan vi få benet længere? Kan vi få benet længere? Åh, vi er gode, Luca. Fanden er hårdt, mand. Lad os bare komme videre til det næste yoga, poga, ikke doga. Challenge! Det næste er den her. Ja. Ja. Så rydder vi gør det. Ja, hey, jeg har ikke kigget. Kom. Bør. Ja. Du er øverst. Okay. Bør. Åh, shit, den er svær. Bør. Ja. Læg dig ned. Jeg lægger over andet. Og så kan du følge, hvor du gør. Vi kan jo ikke. Kom. Er det ikke nogen? Han er helt ned, men jeg gør det ned med hænderne jo. Han er helt ned. Åh, nu da! Prøv igen. Vi prøver igen. Sidste gang. Ikke kunne sådan. I det skal prøve at prøve. Ej, nu kan jeg ikke op. Rip. Og den sidste nu. Der kommer ikke flere, der kommer fire. Det er den her. Ja, pissefedt. Den er virkelig svær. Og du nederst? Amen. Amen, øverst. Undskyld, hvis tæppet er lidt, hvad hedder sådan noget, bootet-agtigt. Det er fremmelig, fordi det ikke er et måtte. Kom nu. Nej, vi gerne skulle have til strømperne af. Nå ja. Sidste challenge sagde vi strømperne af. Der var en, der sagde, at vi skulle tage take the strømpe off. Jeg tror, det var faktisk også. Nå, de der slår op. Nå. Kom. Nå. Næste er... Det er faktisk den sidste. Næste og sidste, det er den der, som vi så før. Vi har klemt til strømperne af, så det har vi gjort. Nu til den sidste challenge, der er, så kan vi så gøre det. Undskyld, Helte Cyrul. Selv der har jo. Nå, selv der, hvad siger? Helte Cyrul, tror jeg. Nå, undskyld, selv der har jo. Kom. Den. Yes. Åh! Okay, jeg lægger mig bare op med røven. Så skal du lægge mig op med røven. Klar. Op med røven. Er det bare sådan her? Det er fandme svært, det her. Nå! Åh, er det lige nu? Er du klar? Ja. Nå! Det er sådan, jeg kan! Så jeg lægger mig lige lidt op. Yeah.
Kom. Tak fordi I så med. Jeg tror måske, at vi skal klare tre af dem. Der er to af dem, tror jeg. Ja. Det var lidt skidt. Men... Hvis den anden, vi lavede den, fik 32 likes indtil videre. Så hvis I vil have en toer. Treer. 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 Så skal vi have, hvor mange likes? Vi skal sgu op 25. Nej, 20. 25. Vi siger 20 likes. 25 likes. 20. I finder ud af, er det 25 eller 20? Hvis vi får mellem 20 til 25 likes, laver vi. Yes. Så det er pisse fedt. Tak fordi I så med i den her video. Ses i en anden video. Hej hej. Så glem ikke at like. Og subscribe også, ja. Ses i en anden video. Hej hej.